føler ikke, at vi kan gøre noget. Nej. Overhovedet. Ikke som os. Nej. Men som et land, der er vel ikke rigtig, der er ikke noget rigtigt svar, Jonsson. Men jeg vil jo nok sige, at hvis vi nu prøver noget mere afgift på bilerne, så ville vi have flere penge. Og havde vi flere penge, så var der råd til bedre hjælp til indvandrerne. Og det er det, vi snakker om i gang. Ja, okay. Jamen, jeg synes, de kan godt lære at tale dansk, så de kan forstå vores sprog og lave nogle ting, som vi danskere også laver, så vi kan komme ind i samfundet. Altså, jeg synes, vi som danskere burde lave nogle flere husstemme, fordi at de har ikke så mange lige nu, og når de kommer ind i landet, så er det svært for dem at få et sted at bo lige med det samme. Så synes jeg, at de burde lære noget dansk, når de kommer ind, gå til noget dansk læring af sproget, og så få et job, og så synes jeg også, at vi som danskere burde sige ja til, at de burde komme på vores arbejdsplads, og så før vi jo bare siger nej til dem lige med det samme, når de kommer. Så burde vi lige give dem en chance først. For at integrere flygtninge bedre i landet, så tror jeg, at det er vigtigt, at man i stedet for lader det være statens ansvar, at de bliver integreret, så tror jeg, at det skal være de enkelte borgere selv, som er ansvar. Så hvis nu, at alle for eksempel inviterede en tosproget familie hjem en gang i måneden eller en gang på et år, og alle i Danmark gjorde det, så tror jeg, at det vil nedbryde nogle af de forventninger, nogle af de barrierer, der er omkring hinanden. Altså den måde med, at det bliver ikke så mystisk, og man får hørt, hvem det er. Og når man lærer nogen at kende, så finder man typisk ud af, at det ikke er så farligt, og det er faktisk for længe mennesker, man har med at gøre. Og det tror jeg, det vil kunne hjælpe rigtig meget på integrationen i Danmark. I forhold til, hvad de kunne gøre bedre, altså for mig at se, så ligger ansvaret lidt på vores skuldre. Vi har selvfølgelig fået dem, de er kommet til Danmark, og vi har sagt, at de gerne må bo her. Men ligesom hvis man forestiller sig, at Danmark det er et hjem, hvor der kommer nogle gæster på besøg i landet. Hvis man ikke behandler de gæster, man får særlig godt, så tror jeg ikke på, at det bliver en særlig hyggelig fest eller en særlig hyggelig sammenkomst, man kommer til at have. Så hvis nu, at Danmark ligesom tog ansvaret på sig og sagde, velkommen til vores land, nu skal vi vise jer, hvordan det fungerer her, og nu skal vi tage godt imod jer, vise, vi gerne vil jer, så tror jeg på, at de flygtninge, der kommer til landet, i langt højere grad vil bidrage og tænke, at når de er så søde og rare flinke her, så kan vi da også kun være søde og rare flinke tilbage mod dem. Og så tror jeg på, at de vil prøve på at snakke til danskerne mere, for det tror jeg. Et af de problemer, der er lige nu, det er, at der ikke rigtig bliver talt så meget sammen. Folk bliver sådan lidt forskrækket over hinanden og holder lidt afstand til hinanden. Og det er måske lidt en del af den danske kultur, at vi ikke er så åbne, når det kommer til stykket. Vi er ikke så meget for at tale med folk, vi ikke kender. Og det kan godt være et problem, når vi skal integrere nye flygtninge.